For fanden. Jamen se. Dagens øl. Speedway. Stout. Imperial Coffee. Den glæder vi os til. Det gør vi. Nu koster den kun 150 kroner. Den billigste øl, vi har drukket indtil videre. Ja. Den vildeste eller billigste? Den billigste. Jamen, jeg ved ikke engang, hvordan man åbner det. Hvis jeg nu filmer, så får du... Jesus. Så det kan godt være, at vi skal have en kniv. Og den her brænder. Ja, var det så fucking dyrt? Altså, når den er dyr, så skal den være pisse ved at åbne op. Sådan. Jeg skal ikke mere at åbne. Der er kraften en kapsel. Er det en kapsel? Jeg troede, det var sådan en prop. Oh my god. Skal vi lige have den her pause? Ja. Der kan folk også se, at vi er lidt klamme. Så kommer Mathias tilbage med oplukkeren. Det var fantastisk. Må vi lige se den igen? Men den forkert, man her. Ja, det ser godt ud. Hvordan ser det ud nede? Nej, det er flot. Ikke se en skid. It's not a dick. Det er noget sort stads. Man kan dufte den hele herfra, det er fantastisk. Nej, det var så et billede.